Ja, men velkommen. Jeg hedder Claus Roshan, og jeg har fornøjelsen af at fortælle jer om, hvad åndskristendom er for noget. Og det er et kæmpe emne. Så jeg har udvalgt nogle emner, som jeg håber og tror på, at I er interesseret i. Men det vil være et udvalg. Så derfor så hopper jeg ud i det. Og det er sådan, at jeg velkommer spørgsmål undervejs. Så håber jeg også på forståelse for, at hvis jeg ikke lige kan give et hurtigt og umiddelbart svar, at jeg så siger, den vil jeg gerne svare på bare bagefter, hvis det er okay. Fordi jeg har et vis regime, jeg godt vil igennem. Så bare lige forstår det. Tak. Jamen, jeg hopper over en introduktion af mig selv. Det kan I læse på en slide til sidst, eller kommer og spørge bagefter. Det handler ikke om mig, det handler om det her. Så, og det første, jeg vil ligesom sige, det er, at vi går alle sammen og arbejder med nogle ting, forstå, hvor vi kommer fra, hvorfor vi er her osv. Derfor har jeg nogle spørgsmål til jer. Og det er ment selvfølgelig, I skal tænke over det. Hvordan vil I leve, eller vil du leve, hvis du vidste, at karmaloven, reinkarnation og det evige liv faktisk var realiteter? Bare noget, I tror på, men det er faktisk sådan, det forholder sig. Hvordan vil man så leve sit liv? Det må du tænke lidt over. Det næste. Hvad nu? Og der kommer kætterne op i mig. Hvad nu, hvis meget af det, du tror, du ved om kristendommen, det er rent faktisk, og Bibelen også, indholdet, at det er ikke bare forkert, men ændret meget i løbet af tiden. Jeg har først skrevet, var blevet forfalsket, men så var der en, der mente, der var jeg simpelthen for konfrontatorisk, så det tog jeg ud igen. Men Bibelen er ændret, og det kommer jeg kort ind på også. Og det kan være, at I ikke ved det, men der er hundredvis, hvis ikke tusindvis varianter af kristendommen, og vi kan ikke alle sammen have ret. Så hvad er anderledes her, lige i det her situation? Hvilken ret har jeg til at stille mig op her og fortælle om noget, som jeg mener er bedre end det andet? Det håber jeg kan give jer svar på. Jeg lægger gerne mit hoved på blokket, kan man sige, ikke? Og det er bare for at sige, at det er vigtige emner, det her. Og ja, hvis ikke vi bruger Bibelen og de hellige skrifter alene, hvilke andre kilder kan vi så rent faktisk få til at få større indsigt? Det kommer jeg ind på. Og hvis man ikke er interesseret i de her emner, så behøver man ikke at lytte om det her. Så er det her ikke noget for jer. Jeg siger ikke, at bare fordi I bliver, at det så hænger I på det. Men forstår jeg jo, hvis man ikke ligesom er ude på, hvis man mener, at de her emner er irrelevante, så spilder man sin tid her. Så det er bare lige sådan, gør det lidt klart. Så hvis du vil vide mere, så hæng på. Jeg vil gøre det her på den måde, jeg blander min personlige rejse sammen med de ting, jeg nu har lært om åndskristendommen. Sådan det lige blev sat i systemet. Her har vi en ung Claus i 1989. I midten af Schweiz, så har vi Vierwaldstättersee i Luzern. En ung mand, fuld af håb og så videre. Og i mit liv har jeg altid været kristen, synes jeg. Men jeg har alligevel opdaget, at der var nogle ting, jeg ikke forstod, og jeg var ikke tilfreds med. Jeg tror, vi alle sammen har sådan en søgemekanisme indbygget. Og så skete der det en gang, der kom en flyveblad ind i mit postkasse nede i Zürich, hvor jeg boede, som reklamerede for bogen Woher, wohin? Så den, der står her. Og Aus der Reihe Indizien statt Dogmatismus, det vil sige, det er indicier, det er ikke beviser, det er indicier, men det er i stedet for dogmatisme. Og den synes jeg var så interessant, at jeg straks efter købte den næste bog. Den hedder Ny erkendelse om Jesu liv og opgave. Og dem læste jeg med stor fornøjelse, og havde det i baggrunden. Det skulle jeg nok beskæftige mig med på et eller andet tidspunkt. Men så kom de ud i vejen, og så karriere og alt sådan noget. Og så for nogle få år siden, så tænkte jeg, jeg må hellere lige komme ned i det her igen. Og det er så derfor, jeg står her i dag. Inden da, så skal vi have en lille udflugt. Der er nogen herinde, der har set det her billede før. Er der nogen, der ved, hvem det er? Og I må ikke svare, Gunnar og Maria. Du ved godt, hvem det er. Ja. Det er navn til krigsskibet, verdens største krigsskib. Lige nøjagtigt. Og du kan sige, at det her har intet med åndskristendom at gøre.
det her, ja, det kommer jeg til, det er Otto von Bismarck, den tyske jernkansler, som vi havde fornøjelsen af i 1864. Og grunden til, at jeg hiver ham frem, han var en meget fyndig mand, som havde alle mulige sjove citater. En af det, han sagde, det var, jo mindre folk ved om, hvordan man laver pølser og politik, desto bedre sover de om natten. Og hvorfor hiver jeg så ham frem her? Jeg hiver ham frem, fordi jeg har et tillæg. Mange af de kristne trosretninger er blevet til på samme måde. Det ønsker man ikke at vide, fordi man tror, det er en eller anden... Der er meget, der er korrekt i Bibelen osv., men der er også meget, der ikke er korrekt. Og det, der er problemet sådan set, det er, at mange af de kristne dogmer, hovedidéer, de er blevet til politisk, ikke teologisk. Det er mit påstand. Det kan vi tage en detalje om. Men det, og så vil jeg sige, jamen, hvad gør man så? Ja, altså vi har jo Bibelen, og der er bare det problem, at der er alene den græske Bibel. Er nogen, der har en idé om, hvor mange varianter der er den græske Bibel? Det er tysk, og tysker, der er meget nøjagtigt. De har talt op, at der er 5.800 varianter af den græske Bibel. Og det er kun den græske. Det er selvfølgelig både store og små ting, det siger sig selv. Det siger sig selv. Men, og hvorfor er det her så relevant? Jo, fordi Jesus vidste godt, at vi mennesker kunne misforstå kristendommen og det skrevne ord. Og derfor sagde han på et tidspunkt, aften før han blev kortskriftet, han siger, ja, jeg skal gå nu. Jeg har meget at sige til jer. Men for eftertiden sender jeg en sandhedens ånd, som vil fortælle jer om alt det, som jeg, Jesus Kristus, ikke kunne fortælle selv. En sandhedens ånd, som skal fortælle alt, gentage det, forstærke det osv. Og når vi ved det, så kan vi også regne ud, at Bibelen alene kan ikke være den eneste kilde til kristendommens forståelse. Det er bare min påstand. Nu, meget af det er min tolkning, det medgiver. Men det hænger sammen. Så i princippet så siger han, hold øje, jeg sender nogle budbringere, som skal tale til jer for eftertiden. Og hvad har det så med det her at gøre? Jo, der har været mange budbringere gennem tiden, som har Frans af Assisi, Hildegard af Bingen, sikkert Martinus og alle mulige andre udmærkede mennesker, som har haft evnen at formidle de her ting. Og hvad ligger der bag det? Jo, den åndelige verden vil jo gerne, at vi skal vide mere. Men vi skal også række ud efter det. Ikke? Det er simpelthen nødvendigt. Nå, nu kommer broen så. En af de bedste vidner, de bedste medier gennem de sidste hundredvis af år, det er min påstand, det er den schweiziske kvinde Beatrice Brunner, som levede frem til 1983. Og hendes gave, det var, at hun var dybtransmedium. Forestil jer en radio, der modtager sendefladen fra Danmarks Radio og så ud til lytterne. Hun var ikke selv til stede, hun var til stede, men hun lod en ånd tale igennem hende, da hun modtog det. Og derfor kan man sige, hun blev en, som i perioden fra 48 til 83 modtog ca. 2.500 lektioner, er rundt regnet 1 til 1,5 times varighed, svarende til knap 3.000 timer. Og her er et eksempel fra det, der svarer til koncertsalen i Zürich i ca. 1979. Og der var altså et stort publikum, som lyttede til de her budskaber. Det blev så skrevet ned, det blev optaget på lyd og video, og det kommer her. Og så har man dokumenteret det og skrevet ned, og nede på stand nummer 41, der har jeg 14.000 af 19.000 sider. De sidste 5, de er ikke publiceret endnu, de har været igennem en proces. Men det der hele pointen, det er, at her har vi et budskab, der er direkte fra den åndelige verden. Punktum. Så kan man tro på det eller lade være. Men når jeg læser de her ting, så synes jeg, det er enormt fascinerende, og det fylder alle de huller. Forestil jer, at Bibelen og troen, det er et puslespil. Der er et helt puslespil, men nogen har smidt nogle af brikkerne væk.
Så er der nogen, der har malet nogen om, og så er der nogen, der lige smidt nogle nye ind. Og så sidder vi der og skal finde ud af, hvad der er op og ned. Og der kæmper vi alle sammen. Så nogen siger, det der det er en hund. Så siger han, nej, det er en ulv. Altså, vi har masser af diskussioner om, hvad den rette tro er. Og mit påstand er, at det her er noget, der bringer os tættest tilbage til den oprindelige budskab. Så, det er så på tysk, for det meste er på tysk, men der er noget af det, der er oversat til engelsk. Der er ikke noget på dansk, jeg er ked af at sige. Men jeg vil ikke starte med at oversætte 14.000 sider, medmindre der er nogen, der er interesseret. Så man kan sige, hvad er det her så for noget? Ja, himlen har faktisk ringet og fortalt, hvordan hænger det sammen. Og hvis de siger, det kan man ikke. Jo, men altså Bibelen, hvis tror vi på Bibelen, den er fuld med eksempler på folk, der har været medier i gamle testamente, kommunikerer Moses direkte med Gud osv. Så hvorfor skulle vi ikke kunne gøre det i dag? Spørger jeg bare. Det er det, der er logikken i det. Okay? Og for mig, og jeg er civilingeniør og headhunter i IT-branchen til daglig, jeg er handicappet af, at jeg vil godt have logik og forstå tingene. Det kan godt være, at jeg ikke forstår alt, men der skal være en vis sammenhæng i det, for ellers så afviser jeg det. Og det er så derfor, det er det, der hører sammen til min personlige rejse her. Ikke? Og hvad vigtigt er, det kan godt være, at der er mange sider, men det er skrevet i et hverdagssprog, så i princippet har man ikke brug for en teolog til at fortælle dig, hvordan teksten er. Det betyder ikke, at nogen ikke kan læse mere og fortælle andre osv. Men jeg er i hvert fald ikke teolog. Og logisk, sammenhængende og konsistent, det er derfor. Okay, så vil jeg prøve at gå ned i nogle ting, som forklares i den her materiale. Forestil jer, nu er det lige 14.000 sider. Nu tager jeg 2 emner ud, som er langt ned i dybden. Og det her emne, det berører så selve grundelementet. Hvordan er vores åndelige og fysiske anatomi? Det er ret simpelt. Vi har alle sammen en åndelig krop, som er evig i princippet. Ikke? Og den der lille derinde, det er sjælen. Det er Guds gnisten. Det er jeget. Okay? Og Guds gnisten, det er den der, og sammen, så er det koblet sammen til den fysiske krop, når vi er født hernede. Og den recykles, eller hvad hedder det på dansk, når vi dør selvfølgelig. Det er den, vi lægger fra os. Og du kan så sige, undtagelsen, det er, at vi har en fysisk krop. Vi er, jeg plejer at sige, vi siger jo, jeg har en sjæl. Men det er faktisk sjælen, der har en krop. Det er lige omvendt. Ikke? Nå, men hvorfor er det her så vigtigt? Jo, fordi den der med, at det leder jo over i emnet reinkarnation for eksempel. Ikke? Når vi dør fysisk, så udslettes vi ikke. Det er logikken jo. Okay? Og nu kommer så forbindelsen til Bibelen. Fordi sølvsnoren er det, der forbinder den fysiske krop med den åndelige krop. Og ordet sølvsnor, det findes kun ét sted i Bibelen. Nemlig i Prædikernes bog, kapitel 12. Før sølvsnoren brister. Der står ikke noget andet om, hvad er sølvsnoren så for noget. Det står der intet om. Så her er et eksempel på, hvordan selv Bibelen ikke er komplet. Vi ved ikke, om der står noget om sølvsnoren. Men når I drømmer i jeres nattesøvn, så kan I bevæge jer væk fra jeres fysiske krop, og der er det sølvsnoren, der holder forbindelsen. Man dør først, når sølvsnoren bliver klippet over. Så, okay. Det er bare et eksempel. Et andet. Jesus hører vi meget om i hans barndom, og da han begyndte at udføre sin mission. Fra det 12. til det 30. år, der ved de stort set ikke noget. Men det har de fortalt, hvad der sker her. Og derfor er der et helt hæfte, som berører det. Hvad lavede Jesus så? Ja, der er nogen, der siger, at han var i Indien og alt sådan noget. Men ifølge det her, så var han altså ikke. Han var tømrer. Han levede som et almindeligt menneske. Det er den korte version, I selv læser resten. Nå! Alt det her materiale, det er så opdelt i nogle emner. Og I kan selv, det er noget med Bibel og kristendom, der er noget med spiritualitet og tro. Der er noget om helse, der er noget om skabningen og meditation og den slags. Alle de her ting er med.
Man kan sige, at meditation og retræte er det, vi normalt møder under spiritualitet derude i kirken osv. Men det er ligesom en komplet oversigt, det her, ikke? Som dækker hele spektret. Nu går vi så lidt op i hovedbudskaberne igen. Og jeg beklager, jeg kan på den her periode ikke nå at komme alle ting igennem. Så jeg tager derfor nu nogle emner kort og forklarer dem. Og jeg er meget ked af, at jeg ikke kan komme dybt med det hele, men det er bare en ren opsummering. Okay. Spørgsmålet er, hvor kommer vi egentlig fra? Og hvor er vi på vej hen? Jo, vi er alle sammen, og det mener jeg, at jer og alle mulige, på vej tilbage der, hvor vi oprindeligt kom fra. Vi blev som engle sparket ud af himlen. Der var en tredjedel, vi og alle andre, var en tredjedel af himlen, der blev sparket ud. Vi gjorde oprør. Og jeg kan ikke komme ind på, hvorfor det skete, men der er en hel historie blandt. Hvad var det, der skete? Og det var ført af Lucifer, som gjorde opstand mod Kristus, og vi var på en eller anden måde medskyldige. Det var så galt. Det var ikke bare noget, der skete over en uge, eller sådan noget. Det skete over millioner af år. Men vi røg i hvert fald ud. Og for at nu tilbyder Gud, at vi kan komme tilbage igen, og det er en lang vej. Det fysiske univers blev skabt med jorden, for at vi kan udvikle os. Og det er derfor, at jorden overhovedet findes i dag. Og det er derfor, at reinkarnation er en del af kristendommen. Alle bliver frelst på et eller andet tidspunkt. Okay? Og det kan godt være, at der går lang tid. I som væsener er milliarder af år gamle. Vi ved det bare ikke. Så. Og en anden ting, så er nogen siger reinkarnation. Jamen, så bliver jeg genfødt som hund eller ko. I kristendommen, i det her, det kan godt være, at man står stille på et niveau, men man går ikke ned i hierarki, så at sige. Man kan godt udvikle sig, og så går det den vej opad. Okay? Så hedder det sig i Luthers kristendom, men det er kun troen, vi kan håbe på, og så får vi nåden. Ja, det er sådan ikke. Desværre ikke sådan. Det er sådan, at man skal både være, for at blive frelst, at man udvikler sig, forfine sig, så skal man både tro og gøre gode gerninger. Vi skal hjælpe næsten, for at sige det helt kort. Mange af de her ting er selvfølgelig nogen, jeg har hørt her, de er måske bare sat sammen på en lidt anden måde. Jeg ved det ikke, men det kan jeg forestille mig. Og det er også vigtigt at forstå, at vi ved ikke, hvor meget I forsyndet er, eller hvor meget jeg er, men mange skal igennem mineral, plante og dyrerige, og til sidst mennesket, for at udvikle sig tilbage. Og mennesket er det sidste niveau, før vi går tilbage. Så er der noget andet. Det hedder sig i Luthers kristendom, at Jesus er Gud, som en del af treenigheden. Det er han så ikke. Han er Guds søn, og han tilbyder Gud. Så det er bare lige det. Og i alt det her ligger selvfølgelig, at vi skylder Kristus alt. Vi skylder ham vores åndelige legeme. Det er Gud, der har givet os gudsgnisten. Og her har vi en situation, hvor man skal forstå, hvad bestod Jesu frelsergerning egentlig i? Jo, før han kom her, der var vejen tilbage til himlen, den var spærret. Vi kunne ikke komme forbi, for vi tilhørte det onde. Og hans frelsergerning, og der er masser at sige om det, det gjorde, at døren blev lukket op igen. Og så kunne man begynde at rejse tilbage. Men hvis det ikke var lykkes, så skulle man have fundet en ny vej. Ja, jeg kan godt forstå, at I skal have kampen med og redde hårdt lidt fremad igen, og jeg forstår, der er masser af spørgsmål. Fair nok. Men jeg prøver bare at fremhæve, hvad der er vigtigt. Men hvad foregår der så i praksis her? Jo, alle mennesker, siden Kristi frelsergerning, har en skytsengel. Mindst en, måske endda flere, som beskytter jer, hvis I vil. Man kan stille, man kan få hjælp, hvis man vil. Okay? Man kan opbygge et nært forhold på mange måder. Selve målet er jo en forfinelse af sjælen, og det foregår på den måde, at gode gerninger og tro, så begynder man at lyse, så auraen bliver stærkere, og ånder kan se, hvilket stadie I er på, vi alle sammen er på. Okay? Bøn og meditation, det er kendte størrelser, det skal man bare fortsætte med, der er ikke noget andet her. Jeg har selv stor glæde af mine natlige drømme. Jeg er ikke specielt spirituel. Jeg har ingen evner, hvad det angår, men jeg kan nogenlunde forstå mine natlige drømme, og der har jeg både fået ris og ros. Især
ris. Men det er så, hvad det er. Næste kærlighed, altså, hvad er de 2 øverste bud? Elsk Herren din Gud, og elsk din næste som dig selv. Det kan man ikke tage fejl af. Det gælder også her selvfølgelig. Og det er med til at forfine sjælen, så at sige. Ikke? Og selvfølgelig praktisere det, Kristus prædikede. Overholde Guds bud og påbud i øvrigt. Og så ikke lade sig styre alt for meget af jordiske forhold, rigdom og sådan nogle ting. Ikke? Så. Og så er der selvfølgelig alle specielle tilfælde. Folk, der har mediale evner. Folk, der... Der kom en ung mand lige til mig, meget bevægende, og fortalte, at han havde oplevet at se Jesus og en fantastisk lyshav. Og jeg kunne bare se på ham, han var dybt mærket af det. Det var helt fascinerende at se. Det var virkelig, jeg var helt rørt, det må jeg bare sige. Men i hvert fald, jeg tror, i disse tider, der ser vi flere og flere eksempler. Hvis I går på YouTube, nærdødsoplevelser, ud af kroppen oplevelser, folk, der fortæller om den slags ting. Og så sent som i fredags læste i Kristi Dagblad, at der er en, der skrev en bog om nærdødsoplevelser. Og på en måde, så er det okay at snakke om nu. Man bliver ikke bare uddømt som en, der... Ja, du vist mangler ilt i hjernen, eller du har hallucinationer. Der er simpelthen for meget fælles til, at man bare kan ignorere det. Nå. Jeg har bare siddet 30 år. Ja, 30, jeg tror, det er ingenting. Nej, det er ingenting. Okay. Ud af kroppen oplevelser er der mange, der har også. Det vil sige, at de ligger på operationsbordet, så lige pludselig ligger de oppe i hjørnet og kigger ned på sig selv. Der er 100.000 af den slags. Og det er bare et eksempel på den der forbindelse, som jeg viste før. Ikke? Så, hvad er det her så for noget? Nu skal vi lige ud. Det her materiale, det var så en schweizisk kvinde, og de havde en hel organisation, en forening. Det er moderskibet nede i Zürich, så at sige, som har foredrags og hvad skal man sige, der holdes nogle kirkelige handlinger. Det er ikke en kirke, det her. Det er heller ikke en sekt, det kommer jeg tilbage til. Og der er ingen, der betaler noget, medmindre de får nogle bøger eller andet. Det vil jeg bare lige påpege. Okay? Man kan hente meget af materialet gratis online, for eksempel. Okay? Hvad så i praksis? Som sagt, ikke en kirke eller en trosretning. Hvis nogen vil gøre det til det, så gerne for mig, men det er ikke noget... Altså, jeg står ikke der og siger, at... For først, jeg repræsenterer ikke dem dernede. Det må jeg skynde mig at sige. Jeg har fået lov til at bruge deres materiale, men jeg repræsenterer dem ikke. Det må jeg bare skynde mig at sige. Hvis nogen vil gøre en trosretning ud af det, så skal vi være velkommen til det. Der behøver sådan set ikke nogen teologer her, som jeg sagde. Det er min påstand. Og slet ikke en sekt. Det er der nogen, der tror, de hører. Men det er direkte imod Guds vilje at tvinge folk til noget som helst åndeligt. Punktum. Færdig. End of sentence. Det er direkte en synd, hvis man prøver på det. Det har jeg fået at vide. Repatriation. Det er det. Okay. Repatriation, det er det, man sender dem, der er indvandret, sender dem tilbage til det land, der kommer okay. fra. Ja. Det er tvang. Okay. Fordi vi har religionsfrihed i Danmark. Ja, okay, på den måde. Tak for det. Og som sagt, nede på standen, der har jeg nogle enkelte bøger, som jeg udleverer mod for dække omkostning, men så jeg sælger ikke noget her ellers. Det er det rene tilsætning. Derfor er der ikke noget medlemskab og deltagelse af frivillige. Og man kan sagtens være medlem af andres trossamfund. Det er der mange, der er nede i Schweiz, kan man sige. At de har så en åndelig udvidelse for deres del her. Okay? Jamen, hvad siger folk ham her, som jeg har talt med personligt, og ingen til at tale med ham, han er næsten 90 og bor nede i St. Gallen i Schweiz. Og der er mange meninger om det. Han var med, dengang Beatrice Brunner modtog de her ting. Han var med blandt tilhørende i, jeg tror omkring 20-25 år. Han var selv med. Og han er selv doktorteolog før. Så siger han, at det her, det er det mest hellige, vi har modtaget siden Jesus var på jorden. Og det vil jeg normalt have stejlet efter at sige. Det kan jo ikke passe. Men der må man bare sige, kig efter det selv og tag det ud for det. Ja, det siger bare, at det siger han. Og det kan danne som grundlag for fornyelsen af kristendommen. Jeg ved godt, hvis nogen havde siddet og sagt det her til mig for 5 år siden, så vil jeg sige, hvad skal jeg ellers lave i dag? Ikke? Det kan jeg godt forstå. Det er meget naturligt. Men
Så kommer også spørgsmål, den her stillet til ham. Hvilken religion er så den bedste? Det er den, der bringer os tættere på Gud. Der er mange veje. Det her kan være en af dem. Men der er mange andre profeter eller medier osv. Så hvad er åndskristendom? Det er oversat fra tysk, Geistchristentum, og fordi det betoner de åndelige elementer. Og det er egentlig en kristelig spirituel lære, som baseres på meddelelser, som sagt, direkte fra Guds åndelige verden. Og det går ud fra, at Bibelen og andre hellige skrifter, det er bare ikke nok til at vi forstår det hele, og det tjener som udgangspunkter. Og derfor er det her udvidelser, korrektioner og også fordybelser. Jeg har sagt det før, konsistent, logisk, sammenhængende, og jeg synes, at det gør kristendommen troværdig. Og for mig, det giver, at der er godt nok nogle ting, jeg er irriteret og træls over at skulle høre nu. Så vil jeg gøre visse ting i mit liv anderledes. Men sådan er det bare. Men alligevel giver det en sikkerhed og ro for mig. Det er, hvad det har givet mig. Det er jo derfor, jeg nævnte den personlige rejse. Ikke? Og det bedste, synes jeg, hvis vi skal gøre noget, så må vi også stille det krav, at tro og viden, det kan godt kombineres. Hvorfor skal det være adskilt? Det er et godt spørgsmål. Og nu har jeg kaldt det åndskristendom, men i virkeligheden, så er det kristendom, som det burde formidles. Jeg kalder det ikke kristendom, fordi så associerer folk det med noget fuldstændig andet. Okay, det går lidt hurtigere, end jeg havde regnet med. Jeg vil godt lige sige, at vi er ikke helt færdige, men det her er selvfølgelig noget, man ikke bare kan blive færdig med lynhurtigt. Og hvis nogen er interesseret, så er man selvfølgelig velkommen til at tale med mig dernede, ringe til mig osv. Jeg har en Facebook-side foreløbig, som vi tager udgangspunkt i, og som sagt, det her vil også blive uploadet på siden. Man kan læse mere på engelsk på de her links, og dem vil jeg også skrive på Facebook, så man kan læse dem. Så man kan gå ind og læse de her hæfter. Der er en helt lille hæfter, som er en udtrækning af forskellige materialer. Så. Men jeg vil også lige fortælle om nogle andre ting, som har inspireret mig undervejs. Og en af dem, af de her bøger, jeg har lært meget af, det er en amerikansk forsker. Det er ikke en pind med det her at gøre. Den hedder Whose Word Is It? Historien bag, hvem der ændrede det nye testamente, og hvorfor. Han er professor i det der tekstkritik. Og det er meget fascinerende at læse. Han fortæller om det der med 5.800 variationer osv. af den græske bibel. Meget fascinerende, men det er altså en forsker. Det er ikke, han er godt nok eks-kristen, men han er en, der har undersøgt det. Og der er meget andet at sige her. En anden bog, som jeg har haft stor glæde af at læse, det er den her af en vis herr Carsten Skorp, som hedder Oprindelig Kristendom. Og Carsten, det er ham, herren, der sidder derovre. Det, jeg synes er godt ved den her, den forklarer sådan set alle de, der er måske 85-90% overlap med det her. Min version er, at det her, jeg kommer med, det giver den åndelige tillæg til de ting, du beskriver. Det vil sige, du fortæller om, hvordan har kristendommen udviklet sig, hvad skete der med de her dogmer osv., og det er fuldstændig overens med det her, stort set. Men det er interessant, at mange kommer til den samme. Den her kan jo købes af Carsten. Jeg får ikke noget penge for at sige det, men jeg synes, det er en rigtig god bog, Carsten, og jeg synes, den er spændende at læse. Tak for det. Ja? Ja, jeg kan bare tilføje, at min mand og mig, vi lige har læst denne bog af Carsten. Okay. Og den kan vi virkelig anbefale. Okay, tak. Nævn lige titlen igen. Den hedder Oprindelig Kristendom. Ja, og med Carstens bog. Carstens Skorp, ja. Der er en ekstra eksemplar, hvis man køber den nede på standen, forresten. Hvad kan jeg sige? Jo, der er den her, som jeg synes er ret fascinerende. De der 14.000 sider, der er der nogen, der har lavet leksikon af alle kristne, åndskristelige begreber. Den kan vi læse her på tysk, men de er her.
Alt. Hvad er alle de centrale begreber? Hvordan de er defineret, og hvordan skal de forstås? Wow. På tysk. På tysk. Ja, ja. Og en anden, som jeg har haft glæde af, det er den her, der fortæller om de 40 bedste beviser for et liv efter døden. Det har ikke noget med det her at gøre. Men der er masser af materiale derude. Og den sidste, jeg lige vil sige, de 2 bøger, den ene hedder omkring Origenes, det var en af de oprindelige kirkelærere, om hvordan mange af de kirkelige dogmer er opstået, og hvordan de er blevet fjernet, det her med reinkarnation, for det var en del af Bibelen. Og det var jo også en tysker, der skrev noget om, både Origenes og Didymus, det er lidt det samme som det her, men det findes. Det kræver ikke meget mere en undersøgelse at finde ud af, at det findes. Så, okay. Godt. Ja, så har jeg på en eller anden måde lykkedes at få mig tilragende kristendom.org. Det har den danske folkekirke ikke taget til sig, så har jeg. Og den peger i øjeblikket på Facebook-siden, og det går live i 2026. Og hvad kan man sige, hvis man gerne vil lære mere om det her, så vil jeg meget gerne lave en studiekreds, om der så bare er 2, mig og en anden, for at lære mere. Og målet er ubestemt. Men for dem, der er åbne for at lære mere, så vil jeg gerne være med. Det kan vi gøre virtuelt, det kan vi mødes personligt, men vi kan også, der er mange måder at gøre det på. Og selvfølgelig, der er mig, sagde hunden, og jeg vil meget gerne være med på sådan en yderligere rejse. Jeg har læst nogle tusinder af siderne, og jeg synes stadigvæk, det er fascinerende at kigge på. Så jeg vil meget gerne være med. Jeg er ikke teolog, som sagt, men jeg har overblik over, hvad jeg tror, der findes, hvis man er interesseret. Så er der mig, men det kan I læse ned om lige på standen eller bagefter. Og jeg lærte det her at kende, da jeg boede i Schweiz, og så har jeg ignoreret det længe. Så. Tusind tak for jeres tid. Selv tak. Tak.